and now welcome aboard the Skipper Sterling flight bound for Oslo. Our estimated flying time is 1 hour and 5 minutes. Please ensure that your hand luggage is safely stored under the seat in front of you or in the overhead compartments. If you are seated at the front row, all hand luggage must be stored in the overhead compartments during takeoff and landing. From now on, all electronic devices must be switched off and mobile phones may not be used on board. We kindly ask you to fasten your seatbelt, secure your table, place your seat back in an upright position and lower your armrest. And please note that this is a non-smoking flight. As safety has our highest priority, we'll now inform you about the safety on board for this type of aircraft. Mine Damen og Herrer, deres kabinebesætning en vigtig del af sikkerheden ombord. Og derfor beder vi om deres opmærksomhed, mens vi gennemgår sikkerhedsinformationen. Flyet har 4 nødudgange. 2 forrest og 2 bagest i flyet. Læg venligst mærke til, hvilke nødudgange som er nærmest dem. I en nødsituation vil en lysstribe i gulvet vise vej til nødudgangen. Deres sikkerhedsbælte skal være spændt, når skiltet med fasten seatbelt er tændt. Det flade metalstykke føres ind i spænden, og bæltet strammes til. For at åbne bæltet igen, løft i den øverste del af spænden. Vi anbefaler, at I har sikkerhedsbæltet fastspændt under hele flyvningen. Under deres sæde er der anbragt en redningsvest, som kun skal tages frem ved en nødlanding på vand. Vesten trækkes over hovedet. Remmen foran føres rundt om talgen og fastgøres i låsen foran. Vesten må først blæses op, når de er uden for flyet. Dette gør også ved at trække i denne røde strop, eller ved at puste i mundstykket. Vi henviser også til sikkerhedsbrochuren, som de finder i stolelommen foran dem. Før start og landing skal deres bord og stolens